Joachim på eventyr. Episode 3 starter nu. 4, det er episode 4. Nå ja, 4. Sammen med Joachim. Gæstestjernen. Og nu skal jeg ikke sige knække Det er gæstestjernen. Og flyt dig. Nu skal jeg lige kæmpe mod Joachim. Nu skal jeg lige nakke ham. Du kan se. Jeg tager ham på siden der. Du nyder at nakke mig. Joachim, se. Det er sådan der. Åh, nej. Nu sparker jeg lige. Okay, vi... Ej, jeg skal lige... Spark ham igen. Nej, det var jo vildt der. Gaga waga. De er dumme. Fjolter. Nej. Ham der. Han er dum. Nej, lad mig være. Han er dum. Nej, det er dig. Han lige mod. Ham der, ham derovre. Hey, jeg er ikke dum. Ham der. Okay, du er lige dum, ikke? Dum. Jeg sparker den ud i hånden på dig. Nej, Joachim, så Joachim. Ja. Du sparker den ud. Undskyld. Prøv lige at trække igen. Se her. Han trækker i brudskud. Au. Græs. Se dig, græs. Se, det er der, hvor den ene Joachim med barsetrøjen bor. Der er han. Ham der er den dumme. Ham der er fjolter. Ja. Rombo. Og ham der bor rimelig tæt på. Det gør jeg også. Jeg bor 2 hus fra. Sådan lidt Okay. Hold nu op med jeres fjollen. Okay. Jeg bor dernede. Prøv at slå en salto. Jeg bor her. Nu skal jeg lige se mig slå en salto. Jeg bor dernede. Du er Savle prins. Jeg skal lige lave en salto. Nej, min iPod. Har jeg taget min iPod? Lad mig gå af. Hold nu op, Joachim. Giv ham den. Giv mig. Jeg mener det. Okay, nu skal vi ikke irritere YouTube mere. Nej. Undskyld, YouTube. Det var min fejl. Jeg kom til at lave lidt lort. Okay, jeg skal lige lave en salto. Okay, nu skal jeg lave mit flotte tricks. Så vil jeg gerne gå der, fordi det kan jeg godt lide. Der slår jeg mig mest. Jeg ligger nede. Hey, Nora. Ja. Gør. Du skal flytte dig, tror jeg. Det er rigtig spændende. Min tur. Hold den her. Jeg hopper den. Nu vil jeg lave sejlto. Lave sejlto? Nej. Jeg vil også lave sejlto. Jeg klarer det ikke. Jeg vil også lave en salto. Nu laver jeg bare en baby salto. Hvorfor mig? Nej, vi skal ikke irritere YouTube. Og der er gået 3 minutter i den her video. Og hvad så? Så slutter vi. 4 minutter. Ja, man. Godt, Tonjo. Godt. Nu skal jeg lave baby salto. Se her. Jeg får nice. Det var ikke baby salto, den her. Og jeg tager igen. Film ham. Jeg kan også lave baby salto. Flyt dig lidt. Nu skal I se mig lave en baby salto. Okay. Nu slår jeg en brud. Tag den. Nu har jeg Okay. Gaga! Hej. Luk det min numse. Han gjorde det. Hvor mange år er du, Nora? Jeg er 8. Jeg er 9. Waka. Tilgiv mig, Joachim. Tilgiv mig. Nej.
Okay, der er gået 5 minutter. Og hvad så? Hej YouTube. Farvel.